Hvad vil jeg gerne have forandret i sundhedsvæsenet? Jeg vil gerne have forandret, at politikere på alle niveauer, det vil sige Folketinget, regions- og kommunalpolitikerne, de lige tager de her ørepropper ud og lytter på os, som er klar til at fortælle nogle vanvittige gode historier fra det virkelige liv, hvor vi kan beskrive, hvorfor der skal være en høj sygeplejefaglig kvalitet.